Hvad fanden skal der ske? Det der skal ske i den episode her, det er, at vi skal have lavet os den her ting. Nu skal jeg lige herinde for jer. Vi skal have lavet os den her mobile vehicle, vi har til at tjene en ingot, det har vi, bum. Vi har en pause, yes, og vi skal ud, vi skal ud ned i vandet og finde en lubrikan. Og jeg finder ud af, hvad man laver den. Derudover skal vi selvfølgelig også lige have samlet os noget mad og spise på vejen. Lubrikanter, de findes der, hvor de der grønne planter er. Og bare lige for at sige det, så har jeg altså ikke lyst til de der ting, jeg smidt. Lol. Jeg har ikke tænkt mig at gå derhen igen ved det der syge monster. Det var fucking sygt i hovedet. Så nu holder vi os væk derfra. Og så satte på, at vi kan komme lidt den her vej her. Så tager vi lige vores kniv frem. Hvis nu der skulle komme nogle monster angreb, men jeg har ikke så meget liv. Så måske dør, men vi skal ned og have fat i de her. Så ned og have fat i de her hernede. Dem her, de gule her. Nu skal vi have. Der, en. To. To af dem skal vi faktisk bruge. Vi tager lige fire af dem, bare lige fordi vi kan. Og så skal vi lige have den her. Kan vi tage den? Nej, okay. Shit, man. What the fuck? Syge røvhul. Oh my god, man. Det var fandme sygt i hovedet, det der. Vi skal have fat i den her. Sæt mig da. Pas på. Nye monster, der angriber os hver gang. Lige nogen, man kan tage. Og så er det bare sådan nogle psykopater, man, der bare dræber en. Og hopper på ens arm og bare tænker, what the satan da. Hvad sker der lige for? De der, de er svedet væk. De er svedet herover. What the fuck are you doing, guys? Pick up. Sådan der. Vi skal lige... Det er den her, der er svedet væk. Jeg ved ikke, hvor den sejler hen, men... ja, men i hvert fald... nu kan vi nemlig gå herind. Faktisk, det vi lige skulle hente os, det var lige... Power cellen. Den ligger en af dem her. Vi skal have en af dem her. Der. Skulle vi lige have power cellen. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ligger endnu, fordi den er... Der er blevet lidt rullet... Rudet lidt... Hallo, ned igen, tak. There we go. Sådan der. Jeg havde faktisk vand på mig, bare lige for sådan... Det vidste jeg, det havde jeg faktisk ikke lige set. Jeg drikker lige noget vand her. Det vi skal gøre, det er, at vi skal herind nu. Herind, og så lave sådan en her. Boom. Sådan der, og så kan vi gå herind og herind. Og lave den her. Yes, baby. Sådan der. Så kan vi lige tage den her på 4'eren. Release vehicle bay, ja. Nu skal vi lige lidt væk fra alt det her. Skal vi bare lægge den her? Sådan der. Jeg ved ikke lige, hvad det der er, men fedt. Så kan vi gå herop på. Use vehicle bay. Vehicles. Så kan vi lave den her Seamoth, og vi kan lave en Cyclops. Det er sådan en, jeg tror, det er sådan en, man hænger efter. Vi skal bruge en masse ting. Den her skal bruge en titanium ingot, fint. Vi skal bruge power cell, fint. Vi skal bruge glass, fint. Men fint, vi kan faktisk lave den første allerede nu. Here we go. Vi skal lave et power cell, der skal bruge to batterier. Og det skal bruge 4 acid mushrooms til. Vi skal bruge nemlig to batterier. Så det går vi lige ned og henter her. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Så har vi til to batterier. Yes, op igen. Det er utroligt, at vi... Glemmer tingene 1500 milliarder, millioner, milliarder gange. Vi skal lave to batterier. Det var det første. Det var det andet. Yes. Og så skal vi herind og lave sådan en der. Yes. Så skal vi ind og lave en... power cell. Nå ja, der skal vi lave silikone rubber. Det var det, vi skulle have. Så ved vi det. Yes. Det er godt, vi har alle de her materialer og samlet dem og lagt dem dernede. Ja, det var herinde. Sådan der. Vi laver en power cell. Så skal vi bruge to glas. Det kunne vi lave herinde. Glas. En der. Og glas er lavet der. Jeg tror faktisk, vi har lavet det. Har det, vi skal bruge nu. Mener jeg. Jeg er selvfølgelig ikke sikker, men lad os lige prøve at gå ned her. Pick up. Det skal jeg ikke. Ja, use vehicle. Så skal vi have sådan en her. Yes, baby. Hvor er den så henne? Laver de den til mig?
Ja. Wow. Welcome aboard, Captain. Mange tak. Åh, oh, den er fed, den her. Kan vi på en eller anden måde gå op til toppen med den? Welcome aboard, Captain. Nice. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Jeg ved, om vi så er bedre beskyttet. Kan den skyde? Den kan ikke skyde. Nå, jeg har i hvert fald lavet den. Det næste, vi skal have lavet, det er, at vi skal herind i. Bum. Og så skal vi ind i crafting igen her og kigget på herinde. Så skal vi lave sådan en her, der skal vi bruge batteri. Vi skal bruge en lubricant mere. Batteriet, det kan vi lige starte med at lave jo. Det var herinde og herinde. Det kræver så to acid mushrooms. Det henter vi lige til os her til at starte med. Sådan der, så har vi nok til batteri. Fordi sådan en der, de andre maskiner, dem skal vi nemlig også bruge til at komme hurtigere rundt og samle ressourcer ind. Og så er den også god til at undvige monster og sådan noget, fordi den netop er meget powerful. Og ja, sejler rundt i det her. Lad os lige et batteri her. Og går vi lige tilbage og ser, så mangler vi to mere af de her lubricant, og vi mangler også en core wire. Og det er også herinde, den laver vi der. Så skal bare lige ud og finde to mere af de der planter der. Så for ligesom at gøre det, så tænker jeg, at vi tager vores dejlige maskine her. Lige svømme op til overkanten en gang. Okay, så skal vi den her vej her. Yeah, baby! Mega lag! Jeg tror, vi er safe inde i den sådan nogenlunde. Se, de der, den der skød noget på os, men vi tog ikke damage af den. Rolig nu, for fanden. Kan I se her? Der er også sådan en der. Den er fandme ikke rar. Jeg håber ikke, at vi løber til. Hvad er det? Åh, oh, den er... Man lagger lidt i den, men whatever. Her. Så kan jeg gå ud her. Tager vi lige to af dem her, og så går vi tilbage i vores maskine her. Yes, baby, så er vi inde. Så bakker vi lige. Og vi skal lige finde noget hjem, det er den vej. Jeg ved, om vi egentlig kan gå op til overfladen og sejle. Det kan vi godt. Den er mega god. Der har vi lige sådan en dejlig transportmiddel her. Vi skal dog finde ud af, hvordan jeg giver den energi igen. Se mig en gang, er der ikke en af mine? Nå, de er der. Sådan der. Jeg vil lige se, om jeg kan gå herop på den her igen her. Lige se her. Jeg skal også lave sådan en her. Den er nok lidt større. Men meget, meget sej start, vi har fået lavet os, må jeg sige. Jeg skal lige prøve at komme herop en tur. Whoop. Yep. Og så kan vi gå herind. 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 Og lave sådan en der. Ja. Yeah. Så tror jeg faktisk, vi har det, vi skal bruge til at lave den her Seaglide. Yeah. Mega nice. Den fylder vist en del, tror jeg. Men lad os lige prøve at se her. Den ligger på 4'eren. Lad os lige kravle ud her. Er den i brug nu, eller hvad? Så viser den os over overfladen. Den bruger også energi. Jeg ved ikke, hvordan fanden, om jeg skal tage den ud for at give den energi. Eller tage den op for at give den energi. Det finder vi nok ud om den her. Men den her kan jeg altså bruge nu til at komme langt hurtigt rundt. Og jeg kan nemlig stadig tage ting med den her. Den her, den er smart. Jeg er dog ikke beskyttet i den, men den er super god til at komme rundt og samle materialer. Så hvis vi lige prøver at tage den her i brug her. Nu skal vi lige se her. Vi skal lige herop en gang. Vi skal faktisk dreje 180 grader rundt her, og så den her vej her. Så prøver vi lige at gøre det. Så viser den også sådan en skala her. Den har så... Den er lidt hurtigere, ikke? Men den er lettere at komme rundt med. Der er noget, der er mad der, se. Så det er også lettere at fange de der lortefisk. Yep. Der er en der også.
Og oh, det var lige før jeg blev forskrækket over et eller andet der. Og jeg... oh, der er et eller andet monster her. Men det er lige meget, for vi er hurtigere end dem. Siger de. Den bruger godt nok meget energi den her, men den er super fed. Vi ser om vi kan finde noget silver, det var egentlig det jeg tænkte jeg ville. Warning, 30 seconds of oxygen. Vi går lige en tur op her, nu er den dog også lidt hurtigere end, den, end vores egen svømme. Det er godt nok mørkt nu, men whatever. Vi kommer hurtigere rundt nu. Jeg ved om den her kan finde materialer for os. Der er sådan en lortefisk der. Og det er salt. Oh! Wow! Lorte ting. Lige... se, kan I se? Jeg undviger bare lortet meget hurtigere end den. Den kunne nærmest ikke fange mig, fordi jeg kan nærmest undvige dens angreb nu. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Ja, vi går lige en tur op. Den har kun 67% energi tilbage. Jeg glæder mig til at se, hvordan... vi har ikke rigtig fundet ud af det endnu. Kan jeg lige tage det her med her, vil se? Problemet er med den her, når den her med, så fylder tingene lidt mere, ikke? Wow. Yes, sådan der. Vi kan i hvert fald langt hurtigere gå på jagt med den her. Lige samle de her. Det er lige svært at få dem alligevel, så man har den her. Er det et andet der vil angribe mig, eller hvad? Det er i hvert fald... vi kan faktisk også lige tage en tur hernede også. Hvad var det? Hørte I det? Så slår vi den lige fra, scanner vi lige her, for vi skal have nogle blueprints. Det er mega smart at lige komme rundt med. Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Ja, det er godt med dig, du. Så er vi bare lige den her, svømme op. Pick up 2 titanium, fordi vi åbenbart havde det blueprint, vi skulle have. Jeg kan ikke passe, at vi ikke kan få mere blueprint. Hvis man har blueprintet, så... Så får vi titanium i stedet for, det er derfor. Ja, vi havde blueprintet. Jeg ved ikke, om vi kan få flere blueprints, eller om vi har de blueprints, vi kan få. Og hvad det er. Nu tager vi bare dem her alligevel nu, hvor vi er her. Jeg har faktisk brug for liv, som I kan se. Wow. There we go. Den er god til at samle mad med, ikke? Woo! Mega fedt det her. Hvad sker der? Woo! Wow! Yeah, baby. Og vi er faktisk tæt på vores base nu. Men prøv at se, om jeg kan finde en måde at give den energi på nu, eller om jeg skal ind og læse mig frem til det. Som det svæver sådan væk fra hinanden, ikke? Bum. Au! Au! Au, mit hoved! Og vi skal ind her nu. Mega godt. Vi har fået en generator. Nice. Vi har fået nogle nye ting her i hvert fald. Jeg ved ikke om vi har fået nogle nye ting herinde, det tror jeg. Vi kan i hvert fald også lave os en, suit, der giver os protection. Og vi kan lave lidt forskellige ting. Meget fedt. Primært ja. Primært det tror jeg vi har fået. Så vi lærte at lave det her. Det her lubricant. Og ja, og vi har fået lavet de her to maskiner. Men det er alt for den her gang. Jeg vil runde af nu, og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Og hvis du er ny, så er du meget velkommen til kanalen, og så er du meget velkommen til at smide subscribe. Og så er du meget velkommen til at give videoen her et like. Vi ses derude. Det var Fos Games. Hej hej.